Hej, jeg hedder Claus. Velkommen til Performo. I Performo betragter vi salg som et håndværk, og det er det, vi hjælper vores kunder med. Alle skal gøre en forskel for deres kunder, og måden vi gør en forskel for vores kunder på, det er, at vi får afsat dine produkter eller tjenesteydelser. Det har vi forskellige løsninger til. Den ene løsning er almindelig rådgivning, hvor vi simpelthen tager en snak med dig om, hvordan at du får afsat dine produkter, hvad er det for nogle kanaler, du skal bruge. En anden metode, som vi også har stort held med, er, at vi simpelthen sætter en sælger til din rådighed. I stedet for at du fuldtidsansætter en sælger, så kan du hyre en af vores folk på måske 40 timer om måneden, hvor vi går ud og tester dit marked af, får justeret dit produkt til, sådan så der rent faktisk opstår en situation, hvor du kan få det afsat. En af de ting, vi også hjælper en del af vores kunder med, fordi mange finder det svært, det er mødebooking. Det vil sige, at du tager selv dine møder, men vi sørger for, at der bliver booket nogle møder ind i din kalender, således at du kommer ud og får fortalt verden, at du har verdens bedste produkt. Det sidste, som vi arbejder med, er, hvis du allerede har en eksisterende salgsorganisation. Så kan man måske godt samtidig sidde i en situation, hvor man siger, jeg synes faktisk ikke rigtigt, at jeg får det ud af det, som den koster mig. Du har måske en eller to sælgere ansat, og så kommer vi med fuldstændig åbent sind og kigger kritisk på din salgsorganisation og vender tilbage til dig og fortæller, hvad fungerer, hvad skal måske gøres bedre. Og på den måde, så tilfører vi dig noget værdi på samme måde, som du skal tilføre dine kunder noget værdi. Hvis du kunne tænke dig at høre mere om salg eller om Performo, så er du velkommen til at kontakte mig på 60 93 92 82. Inviter mig på en kop kaffe, og så tager vi en fuldstændig uforbeholden snak omkring, hvordan vi kan gøre en forskel for dig. Tak fordi du kiggede forbi.